Hej, her er en lille video om forskellen på molekylformler, stregformler og zigzagformler. Øh, De tre måder at vise, hvordan et molekyle er opbygget på, de har hver deres fordele og ulemper. Lad os tage et eksempel. Vi tager etanol som eksempel. Etanol, det er det, vi også kalder alkohol, og det har molekylformlen C2H6O. Det er den simpleste måde at skrive på, hvor mange atomer der er. Så der er 2 carbonatomer, 6 hydrogenatomer og 1 oxygenatom. Molekylformlen fortæller ikke noget om, hvordan atomerne sidder sammen, men det fortæller, hvad for nogle atomer der er i molekylet. Stregformlen, der viser vi, hvordan atomerne sidder sammen. Og det gør de på denne her måde i etanol. De 2 carbonatomer sidder i en kæde, og så sidder oxygenatomet i forlængelse af den carbonkæde, og så sidder der hydrogenatomer på alle carbonatomerne og på oxygenatomet. Og hvis vi tæller efter, så kan vi se, at i stregformen der er der altså 2 carbonatomer, 1 oxygenatom og 1, 2, 3, 4, 5, 6 hydrogenatomer, ligesom der står over i vores molekylformel. Så det er jo rigtig fedt. Det tager lidt lang tid at skrive sådan en stregformel. Så derfor har man fundet på en måde at vise, hvordan atomerne sidder sammen i molekylet, uden at skulle tegne det hele, uden at skulle skrive det hele. Altså man har fundet en hurtigere måde at give det den samme information på. Og hvis vi gør det samme for at tegne etanol ved hjælp af en zigzagformel, så vil det se sådan her ud. Zigzagformlen og stregformlen giver præcis de samme informationer. Når man er trænet i det, så får man det samme ud af at læse den her tegning, som man får ud af at læse tegningen for stregformlen. Og det man har gjort ved zigzagformlen, det er, at man har fjernet nogle bestemte atomer. Og det man har fjernet, det er, at man har fjernet alle de H'er, der sidder på carbonatomer. Så H på C, dem har vi fjernet. Dem har vi ikke tegnet længere. Vi har heller ikke tegnet carbonatomerne. Og så er der nogle bindinger, vi også har fjernet. De bindinger, vi har fjernet, det er alle bindinger til H. Så alle bindinger til H, dem har vi fjernet. Så hvad har vi tilbage? Jamen vi har denne her binding tilbage. Jeg kan lige markere det med grønt, som vi har tilbage i zigzagformlen. Vi har denne her binding tilbage. Vi har denne her binding tilbage. Vi har O'et tilbage. Og vi har H'et på O'et tilbage. Det var lige grimt her. Sådan. Og det kan vi altså se her. Vi kan se her, der er en binding. Her, der er den anden binding. Altså det er binding mellem de to C'er. Det er det binding mellem C og O. Og så har vi altså O og H her tilbage. Så når vi læser en zigzagformel, så skal vi læse på den måde, at hver streg, den slutter ligesom i et C, medmindre der står noget andet. Så hernede står der et O, derfor er det et O, som den her streg er bundet til. Men fordi der ikke står noget her, så betyder det altså, at der er et usynligt C her. Der er også et usynligt C her. Så er det ligesom nogle usynlige C'er, som vi ikke tegner. Derudover så er der jo en masse H'er, som vi heller ikke har tegnet, og der skal man vide, at hvor mange bindinger de forskellige atomer laver. Det er sådan, at carbon altid laver 4 bindinger. Så fordi carbon altid laver 4 bindinger, så ved vi altså, at der skal være 2 hydrogenatomer på det her carbon, for at komme op på 4 i alt. I kan se, hvis vi tæller 1, 2, 3, 4. Nu er der 4 bindinger ud for det her carbonatom. Der manglede ligesom 2 H'er for at komme op på 4. Det her carbonatom, det har kun én binding lige nu. Så for at den kommer op på 4 bindinger, så må der altså sidde 3 H'er på det her carbonatom. Og det kan vi se, det passer med den vores stregformel herovre, at det sidste carbon, det har 3 H'er på sig. Og det carbon, der er bundet til oxygenatomet, jamen det har 2 hydrogenatomer på sig, ligesom det har herovre. Men dem tegner vi ikke, når vi laver en zigzagform. Men det eneste, vi tegner, det er det, jeg har markeret med rødt her. Så, for at opsummere, i hvert knæk er der et carbonatom, og for enden af hver streg er der et carbonatom,
med mindre der står noget andet. Og her står der ligesom noget andet. Der står O. Så er der carbon ved hvert knæk og for enden af hver streg, hvis der ikke står noget andet. Og så sidder der hydrogenatomer på de carbonatomer. Yes, så det er forskellen på stregformler og zigzagformler. Zigzagformler, de fortæller os altså alt om strukturen. De fortæller os alt om, hvordan tingene sidder sammen. Ligesom stregformlen gør, men det går meget hurtigere at skrive en zigzagformel. Jeg kan lige prøve at tage et eksempel mere. Jeg kunne lave det kunne være, at jeg fandt en zigzagformel, som så sådan her ud. Lad os bare sige det, og så var der sådan en her streg her. Hvis jeg skulle regne ud, hvordan strukturen var for det her molekyle, så vil jeg se, okay, hvor mange carbonatomer er der i min forbindelse? Der er 1, 2, lad os lige markere dem her. 1 der, der er en der, der er en der, der er en der, og der er en der. Så det er de 1, 2, 3, 4, 5 carbonatomer. Lad os prøve at tegne dem. 1, 2, 3, 4, 5. Godt. Hvad ser vi ud over de her carbonatomer? Jo, vi ser, at der er enkeltbindinger mellem dem, det her tegnet. Bortset fra her, der er en dobbeltbinding. Der er 2 streger, så det er en dobbeltbinding. Hvor skal jeg tegne en dobbeltbinding? Jamen det skal jeg gøre mellem carbonatom nummer 3 fra venstre og carbonatom nummer 4 fra venstre, eller nummer 2 fra højre og nummer 3 fra højre. Så det vil sige, det er mellem de her 2 carbonatomer, der skal altså være en dobbeltbinding. Det er den, vi kan se herover. Dobbeltbindingen. Derudover så skal der jo være hydrogenatomer på. Og vi ved, at carbon altid laver 4 bindinger. Så lad os tegne nogle ekstra bindinger på carbonatomerne, så de alle sammen har 4 bindinger. Det her carbonatom, den har 1. Så den skal have 3 mere for at komme op på 4. Det her carbonatom, der har 2 bindinger. Så den skal have 2 mere for at komme op på 4. Det her carbonatom har 1 binding her, og så har den 2 bindinger herover. Det er 3, så den skal bruge 1 mere for at komme op på 4. Og det her carbonatom, det har 2 herover, så er der 1 der, så det skal også have 1 mere for at komme op på 4. Det her carbonatom, den har kun 1 binding, eller det har kun 1 binding, så derfor skal den have 3 mere for at komme op på 4. Og nu er vi så nået til at sætte alle vores hydrogenatomer på de her bindinger, som vi har tegnet. Og det her det er den primære grund til, at man bruger zigzagformler, det er fordi, man bliver hurtigt dødtræt af at sidde og tegne hydrogenatomer på sine tegninger. Fordi når vi snakker om organisk kemi, som er den slags kemi, som er i vores mad og i vores kroppe osv., så er der tit rigtig mange hydrogenatomer, og det bliver man træt af at tegne så mange af. Så det er derfor, når vi snakker organisk kemi, så kan vi godt lide at bruge zigzagformler. Det her det er altså en måde at tegne det her molekyle på. Jeg kunne også have tegnet det på en anden måde. Altså jeg kunne også have, man behøver ikke tegne det behøver ikke vende på den måde der. Jeg kunne også have gjort sådan her, 1, 2, 3, 4, 5, hvis jeg ville, og så lave en dobbeltbinding her. Sådan her, det er også en rigtig zigzagformel for det samme molekyle. Jeg kunne også tegne den op og ned, ikke? Så hvad er det sådan her? Sådan kunne jeg også have tegnet den. Så man kan altså tegne de her molekyler på mange forskellige måder. Det der er vigtigt, det er, hvordan atomerne sidder sammen. Så man skal sørge for, at sine atomer sidder sammen på den samme måde i zigzagformlen, som de gør i stregformlen. Så har man tegnet det rigtigt. Organiske molekyler kan også være forgrenede, og det kunne for eksempel være, hvis vi havde et molekyle, der så sådan her ud. Lad os sige, at så er der et carbonatom, der går op her, og for enden af den her carbonkæde, der har vi en OH-gruppe, altså en gruppe af atomer med oxygen og hydrogen. Så er der selvfølgelig en masse hydrogenatomer på vores carbonatomer, fordi de skal jo have 4 bindinger hver, husker vi. Og hvis man havde det her molekyle, så som I kan se, så tager det lang tid at lave stregformlen for det, så jeg har lyst til at tegne det lidt hurtigere, og det gør jeg ved at min zigzagformel. Så lad os se, hvordan vi oversætter det her til en zigzagformel. Der er et carbonatom for oven, og det går ned til et andet carbonatom. Så nu har jeg tegnet denne her binding, der er her.
Fra det carbonatom, der er hernede, der går der en binding ud til venstre. Den tegner jeg lige. Og der går en binding ud til højre til et carbonatom. Og det carbonatom, vi nu er nået til, som altså er det, der sidder for enden af den her streg, det er bundet til et oxygenatom. Og her tegner vi altså O'et. Vi skriver O'et, fordi det ikke er et carbonatom. Så vi skriver alle de atomer, som ikke er carbonatomer eller hydrogenatomer på carbon. Dem skriver vi. Og på det O, der er altså en binding videre til hydrogen, men vi tegner jo ikke bindinger til hydrogen. Vi skriver bare hydrogen, fordi det er et hydrogen, der sidder på noget andet end carbon. Så nu har jeg altså tegnet præcis det samme molekyle. Jeg har tegnet zigzagformlen, og vi kan se, at carbonatomerne har jeg ikke tegnet, og de hydrogenatomer, der sidder på carbon, har jeg ikke tegnet. Og så har jeg heller ikke tegnet bindinger til hydrogen. Så det er de 3 ting, vi ikke tegner i en zigzagformel. Det var det. Jeg håber, at I er blevet klogere på forskellen mellem molekylformler, stregformler og zigzagformler. Hej hej.